Gatekeeper, the 1-2 Tango ready for departure. Whoops. Piloteleverne satte sig alt i jagten på drømmen. Det er ikke helt god, den her. De startede på en af Danmarks dyreste selvbetalte uddannelser. Hallo? Blev det ikke en gang, eller hvad? Pris mere end 750.000 kroner. Det er ekstremt mange penge. I en af de værste perioder i luftbranchens historie. De fraråder alle rejser. Kæmper de for at blive erhvervspiloter og sidde forrest i det største passagerfly. Det er en ren raket. Det er drømmen. Den der kunne jeg godt vende mig til at gå ind i hver morgen. Men rejsen vil være fuld af udfordringer. Du skal sidde foran i flyveren, Christian. Hvad? We have a bird. En af de værste støvstorme i mange år. Ses. Og mere turbulens, jo bedre var det. Holy shit. Om 3 måneder skal de flyve deres første tur helt alene. Det duer ikke med vinden. En af de store milepæle i jagten på drømmen om at blive pilot. Let's go! Woo! En fredag, som starter overskyet og blæste. Nu står vi her fredag morgen klokken 6, og vi har fået at vide, at vi er 3 mænd, der skal op og flyve. Jeg er den første, der møder ud på banen. Jeg hedder Christian Lindhardt, og jeg er helt ny studerende herude på Greybird Academy, som er en pilotskole ude i Aarhus Lufthavn. Vejret er rigtig dårligt. Der blæser helt vildt meget. Jeg har været nervøs op til i dag, og jeg kunne godt mærke, da jeg kørte fra derhjemme i morges, så tænkte jeg, okay, i dag er den store dag. Men det skal nok gå, hvis vi kommer derop, tænker jeg. Jeg glæder mig i hvert fald. Jeg håber, vi skal derop og flyve. Kom ind for. Tak. Sådan der. Vi skal ind og have sådan en lille briefing, sådan en lille sådan en opsummering af, hvad er et fly, hvad skal man lave her på det første flyvedag? Hvis du kigger ind til venstre, det kan du bare gøre ved at lande ind over, så kan du tænde den, der hedder masteren. Hvor sidder den henne af? Jeg er ikke lige den bedste til at vide, hvad alle tingene hedder endnu. Det var vores, jeg kan ikke huske, hvad den hed. Aileron. Herude. Okay. Godt. Jeg går jo i klasse med nogle rigtig skarpe gutter, som har været lidt inde i faget og flået noget svæveflyvning tidligere hen i deres liv. Så de har en klart fordel. Det increaser lift, men det increaser også drag. Så. Yeah. Og så næsen på grund af den sekundære virkning, vi så krænger op mod venstre. Ailerons og rudder og elevator. Jeg synes, jeg er nogenlunde godt ind i det. Jeg har lige været hjemme og læse 100 siders manual, så jeg synes, jeg er okay godt med det. Man kan selvfølgelig heller ikke bare lige læse 100 sider, og så er det hele sidder bare fast lige med det samme. Så lad os prøve at starte flyveren op og køre de checks igennem dig på jorden. Jeg tror, det bliver mega fedt. Jeg glæder mig til at komme op i luften og lige prøve på den her flyve her. Så har vi aircraft documents, de er check, det gjorde vi. Circuit breakers, all in. Wow. Og sådan der. Godt. Ups. Skal jeg bare holde den her? Sådan der. Sådan startet. Fint nok, så er den startet. Så ser vi, at vi har noget kølevæske herinde. Ja. Den skal være mellem minimum og maksimum. Ja, nu skal jeg op og have min første flyvetur. Så det bliver fedt. Og det er sådan her. Nej, vi skal altid have i forhold til vindretningen. Skal jeg bare hoppe ind? Ja, det blæser lidt, men det er ikke værre end at bo i Hvide Sande. Så. Okay, stemt. Så betyder det, at vi mangler noget choke. Okay, så giver du det. Ja. Yes. Og så trykker jeg starten igen. Sådan der. Lige præcis. Så kan vi taxi derude her. Yes. Once you're for Delta via Whiskey, line up on way 2 and right and wait. We have new Q&A, 1027. Jeg giver power, og så er du bare med på kontrollen der. Ja. Og den hedder 1, 2, 3, 47 knor. Roterer stille og roligt her. Med min første tur her på skolen, der letter vi, så motoren den kører ikke helt som den skal. Det er ikke helt god den her. Nej. Jeg hedder Kenneth, og min rolle her ved Greybird, det er, at jeg er studievejleder. Lige nu så er vi jo ved at gør klar til modtagelse af det nye hold. Vi har ca. 70 aktive elever lige i øjeblikket, men har ca. 150 elever, som har gennemført uddannelsen totalt. Man er lidt nervøs, når man kommer ud til at starte, men kom ind og find jeres plads. Men jeg synes faktisk, det er fint, fordi nu kunne jeg se, at vi er kun 5 på holdet. I starten der ser man lige hinanden lidt anden. Man er nok lige lidt stille og bare lytter lidt på sidelinjen. Det er min sprit nye bolig, eller lejlighed. Mit navn det er Oliver Tino Stensberg Christensen, og jeg er 22 år gammel og er flyttet fra Hvide Sande til Grenå for at tage en pilotuddannelse. Har vi et viskestykke med? Ja. Ja, selvfølgelig har vi da viskestykke. Det er din mor også sørget for. Tino for pokker.
det er en kæmpe omvæltning at skal flytte hjemmefra og flytte på en dag og så starte i morgen. Men det må jeg jo tage med, og så må det jo tage en dag ad gangen. Og så skal jeg nok vokse med opgaven, hvad jeg er ret sikker på. Jamen det går da rigtig godt. Det er jo en drengedrøm, der skal til at gå i opfyldelse forhåbentlig. Og det er jo seriøst, og det er mange penge, der er smidt i det her. Så der skal noget seriøsitet ind over. Men vi kan bare vende den vej. Jeg håber, min første dag det bliver med, hvor vi får vores uniform udleveret, og vi får at vide, hvad vi skal igennem de næste 2 år. Det bliver vildt. Slut marts, start april, tager vi til Spanien. Jeg synes, det bliver rigtig, rigtig fedt, at vi skal til Spanien. Grunden til, at vi tager ned, det er jo fordi, vi har nogle udfordringer med nogle bjerge, blandt andet. Jamen, som det ser ud lige nu, har jeg jo slet ikke prøvet at flyve før, så jeg tror jo selvfølgelig, det bliver svært. Så der skal man virkelig være på for at komme til sådan en lufthavn. De kommer til at flyve til nogle flyvepladser og lufthavne, som de ikke kender. Det stiller utrolig store krav til piloten, altså eleven, at han skal forberede sig. Det er noget, der i hvert fald lige giver lidt sved på panden, og der skal i hvert fald noget overskud til. Måske jeg forstår man ikke lige helt, hvad de siger, og det bliver nok det mest udfordrende. Holy shit. Vi skal have en uniform på. Hvor mange kan vende slips? Jamen lige da han siger, at vi skal tage vores uniform på, der tænker jeg, det er jo det, jeg har glædet mig til. Vi skal lave en sådan en lille samarbejdsøvelse med at binde slips. Det er helt galt det her. Det virker ikke lige som jeg tror. Jeg har øvet det lidt med min morfar derhjemme, men det er jo svært, for jeg tænkte, at jeg hjem i skabet, så havde jeg ikke noget slips. Jeg havde kun en butterfly. Det er for at prøve at illustrere over for unge mennesker at samarbejde under hele uddannelsen. Vi står altså der, og vi ved ikke helt, hvordan er det nu, man gør. Jeg var egentlig lagt op til, at det var en samarbejdsøvelse. Det vi jo egentlig ser, det er, at folk de prøver lidt selv til at starte med. Nej, det var sgu ikke helt godt. Finder lidt YouTube-videoer frem og prøver egentlig at arbejde individuelt. For det er også det, deres profil siger, at de helst vil gøre. Sidste gang jeg bandt et slips, det var da jeg var til min egen konfirmation. Så det er meget lang tid siden. Hallo? Blev det en gang, eller hvad? Jeg synes, de har klaret det godt i dag. Der er helt klart spænding i maven med at følge de her 5 personer, der er der. Jeg hedder Christian Victor Lindhardt, og jeg kommer fra Aalborg af. Jeg gik jo med mange overvejelser efter gymnasiet, hvad jeg skulle gøre. Fordi det med at være pilot, det gad jeg godt, men jeg vidste ikke rigtigt, om det var en mulighed, fordi uddannelsen er ret dyr. Det er mig, altså min mor. Så sparede jeg op og snakkede lidt med mine forældre. Så fortalte de mig, at hvis jeg kunne tage ned og bestå optagelsesprøverne og selv kunne spare et vist antal penge op, jamen så ville de gerne hjælpe med resten. Den er altså blevet stærk. Man vil helst ikke skuffe sine forældre, og derfor så føler jeg, at presset kan være større, når man kan låne penge af dem. Især pilotjobbet gælder sig rigtig, rigtig meget ud. Der er lidt prestige i det, og det, jeg tror, der bliver rigtig fedt uddannelse, det er at prøve at komme til at flyve fly første gang. Vi skal øve let og landing i dag, og hvis der er meget sidevind, så er det jo rigtig svært. Som på min første flyvetur, det er det, jeg skal ud og lave. Vi skal lige ind og kigge på vejret, det tænker jeg. Det vi mærker sådan lidt herude på flyveskolen, det er jo, at de kommer med forskellige baggrund. Christian Victor, en glad dreng i øvrigt, han kommer med 0 erfaring i forhold til pilotuddannelsen i hvert fald. Han har sådan en erfaring fra forsvaret, han måske kan gøre brug af. Vi har en 16-17 stykker inde i siden. Det kan godt være, det er lidt for hisset til første tur. Vejret er afgørende for at kunne gennemføre flyveuddannelse. De aflysninger, vi oplever, det ligger selvfølgelig i vintermånederne. Primært fordi vi har så dårligt vejr i Skandinavien. Hvad vil du have sagt? Det duer ikke med vinden i dag. Vi gør det jo bare en anden dag. Ja. Jeg synes, det er lidt nederen, men han siger det for min sikkerhed. Jeg tror, det er lige så nervøs næste gang, men det skal jo overstås før eller siden. T-Bird 122, Bravo with information, Oscar Q&H 1025, request taxi to warm-up area. T-Bird 122, Bravo, Oscar, correct, taxi for warm-up on Bravo. Vi sætter os op der i flyet, og så er planen egentlig bare, at jeg skal lære at køre igennem de her checklister. Godt. Parking brake, den er on. Generator light, check off. Ja, jeg er bare klar til at komme ud og flyve. Og vinden, den kommer jo så nu fra højre, så på bremse her. Så sker der det, at der er sgu også for meget vind. Så det bliver ikke til nogen flyvetur i dag. Aarhus G-Bird 122 Bravo, we would like to cancel flight plan and taxi back to stand. Det er ærgerligt, fordi man sidder der, man er klar til at bare komme ud og flyve. Og så har man lige kørt ud, og så... Nej, okay, vi vender tilbage. Så jeg vender bare lige her før den her græs her. Ja, bare helt op til græsset, inden vi begynder at dreje. Yes. Så det er ærgerligt, men det bliver en anden dag. Det ser ikke helt normalt ud. Aarhus Tower, de er bedt 124 Delta request to join left hand circuit for full stop landing her. Der kommer nok ikke så meget flyvning nu her, fordi vi har en motor, der hakker lidt her. Ja. Den motorfejl, som vi ser instruktørerne Jan Art og Oliver oplever her, den sker yderst sjældent. Jeg tror stadig, jeg kan tælle på én hånd i den tid, jeg har været i Red Bull, hvor tit vi har haft ting som det her. Det er ikke normalt. Herhenne der vil jeg hellere komme højt op, ja, for at være sikker på, at vi har banen nok
Ja. Og så være sikker på, at hvis nu motoren den nu skulle kvitte. Ja. Situationen i dag blev håndteret rigtig, rigtig godt af vores flyinstruktør Jan Arts, som ovenikøbet lavede sådan lidt en uddannelsessituation ud af det og fortalte Oliver om, hvad det var, der skete. Det er jo dejligt at have en instruktør, hvor man ligesom kan se op til, at man ligesom, hvad man er som professionel, det bliver. Så nu har du i hvert fald også prøvet det, kan man. Det er jo det, der er fint at se også, altså hvordan man ligesom, altså man skal bare slappe helt af. Jeg synes, det var fint, selvom der var motorproblemer, fordi så fik jeg jo set, hvordan han håndterede situationen, og hvordan jeg så selv kan håndtere de der situationer, fordi det hjælper ikke at gå i panik, og det kunne man jo se, at det klarede vi jo fint, selvom at motoren ikke lød helt optimalt. Den der kunne jeg godt vende mig til at gå ind i der morgen. Det er en ren raket. Business jet, Airbus. Det her, det er en drøm. Den er sej.